Operation Weser-Ü.Süd var den tyske kodebetegnelse for invasionen af Danmark. Tidligt om morgenen 9. april 1940 angreb tyske land-, sø- og luftstyrker Danmark forskellige steder i landet. Det danske militær ydede kun sporadisk og ukoordineret modstand, og på regeringens og kong Christian den 10.'s ordre indstilledes kampene efter få timer. De tyske myndigheder havde beslaglagt Shellhuset for at gøre det til Gestapos hovedkvarter. Her havde de samlet alle arkiver om modstandsbevægelsen, der gennem længere tid bad Royal Air Force om at bombe bygningen for at få arkiverne ødelagt. 21. marts 1945 løb Operation Cartago af stablen, og 18 de Havilland Mosquito-fly lettede fra en flyvestation i Østengland og fløj over Nordsøen og over Danmark i lav højde for at undgå den tyske radar. Med på turen var to ekstra Mosquito-fly udrustet som fotofly samt en eskorte på 31 Mustang-jæger fra Royal Air Force. Første bølge kom ind over byen sydfra og navigerede efter planen. Piloterne fandt nemt målet, der var den eneste kamuflagemalede bygning i hele byen. Over godsbaneterrænet ramte et af flyene en lysmast, der beskadigedes kraftigt. Flyet mistede meget af styreevnen og passerede gennem Palnatokegade under taghøjde. Over Sønder Boulevard tabte det beskadigede fly sine bomber. Flyet styrtede kort efter ned i et garageanlæg på Frederiksberg Allé mellem den franske skole og Avenue-teatret. Resten af formationen bombede Shellhuset med 10 sprængbomber samt mindre brandbomber. Anden bølges bombefly kom ind mere vestfra, og flere af piloterne troede, at målet lå under røgen fra det brændende flyvrag, og kastede derfor deres bomber over den franske skole og hele karréen af Missisvej Maglegildevej. I tredje bølge erkendte kun formationsføreren fejlen og fortsatte mod Shellhuset, dog uden at kaste sine bomber. Resten kastede deres bomber over området på Frederiksberg.
I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Herr London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet. Og så, jeg ved, hvor lang tid der er gået, og så kom der så nogle mænd og ja, sådan en mor, der var gået væk og trak mig fri, og så bliver jeg så kastet ud.